Velkommen til en fucking ny video, er du sindssyg, mand. I har sikkert trykket på thumbnailen, og tror sikkert, at videoen vil starte med det samme. Men det gør den så ikke, for så lang er den heller ikke, men den er okay lang. Så først skal vi bare snakke om, hvordan alting skete, så I bare lige har et billede, inden videoen starter med hende den gamle, hvad der skete der. Men først så tager vi en lille tur. Ej, lav sjov med jer. Vi begynder at snakke om det med det samme, så I kan godt stoppe med at skrue fremad og tilbage og bagfra og fremad. Så ja, jeg har den ikke engang i dual motors, mand. Derfor den var så mærkelig i begyndelsen. Meget bedre. Bare på nogle splitsekunder kommer den op på 40 km i timen. Det er jo bare helt vildt. Okay. Det der skete, det var at jeg var på vej til Danmark. Jeg skulle hente den nye mobil. Og så skulle jeg også lige fikse nogle ting der. Jeg tager lige en lille speed. Hjulspind. Jeg kan allerede lugte hjulene. Det er jo helt vildt. Den kører illegalt. Men ja, vi tog færgen. Og alting gik som det skulle. Så kommer vi til Føtex i Helsingør. Så køber jeg 2-3 pølsehorn og en Pepsi. Og så sidder jeg og venter. Og så lader jeg mærke til, at jeg ikke har nogen smøger tilbage. Så jeg gik tilbage ind til Føtex. Jeg spiste selvfølgelig derude mine pølsehorne. Men jeg gik tilbage til Føtex. Og købte smøger. Og jeg vidste fandme ikke, at i Danmark så var alle smøgerne sorte. Jeg ved ikke, om det er på grund af, at de prøver at uvirke mindre racistiske. Ej, jeg laver sjov med jer. Men jeg købte nogle smøger. Så er jeg udenfor og røg en dejlig lykkesmøg. Passede mig selv. Vejret, det var fuldstændig dejligt og sådan noget der. Menneskerne gik forbi, de begyndte at råbe og skrige. Nej, jeg mener, de begyndte at synge og alt muligt lort. Så jeg sidder der ved siden af en dyrebutik. Eller det var det før for nogle år siden. Men jeg som bor i Helsingør, og når jeg har set den thumbnail der, så ved I også, hvor jeg befinder mig. Jeg som har boet der i lang tid, I ved sikkert, at det har været en dyr forretning. Inden vi fortsætter med historien, skal vi lige prøve en lille speedtest til. Til jer som er nye på kanalen. Det her, det er en elløbehjul. Der bliver lige nødt til at komme reklame på den her, inden videoen starter, så lad mig skrue fremad. Det her, det er en elløbehjul af mærket Kukkering G3 Pro. Fanden sagde jeg Pro, så mærkeligt, mand. Kukkering G3 Pro. Den har en motor der, og den har en motor der. Den motoren, det laver 1200 watt. Den motoren der laver 1200 watt. Det bliver 2400 watt. Den har 52 volt. Og så var det, jeg kan ikke huske, hvor mange ampere det var. Om det var 23 eller hvad. Men du kommer på en fuld opladning cirka 80 km. Den er utrolig stabil, utrolig hurtig. Den laver hjulspind lige så snart du take off. Her kan du bestemme, om du vil have den i single mode, det er bare et hjul, eller du vil have den i dual mode, så det er begge hjul. Når du har den i dual mode, så får du sådan en chok, at du tænker, hvad fanden er det her? En løbehjul kan sgu da ikke gøre det her. Det er det vildeste, som findes. Så I kan jo bare se her for sjovt. Hvis vi tager den i single og trykker gas, det går alligevel hurtigt. Men tager vi den i dual, så laver den hjulspind. Rigtig vildt. Hydrauliske oliebremse, eller hvad nu man kalder det. Du har dythorn. Du har blinkers. Du har sindssygt stærke lys. Du har i alt tre lys. Der, der og der foran. Og så har du en sindssygt dejlig lækker lys bagfra. Ligesom et doggy. Så ja. Så når du trykker på den her. Og her kan du skifte, hvis du vil have den i første gear, anden gear eller tredje gear. Første gear kører den de der 23, anden gear måske 50, og i tredje gear, jeg kommer op på 84 km i time. Okay, vi giver den. Hjulspind. Der er så meget power. Det her, det er meget farligt. Så giv den her video en kæmpe stor like. Skulle lige tage mig en lur. Sådan. Så kører vi igen. Ja, hvor kom vi fra?
Ja, så efter jeg havde røget min lykkesmøg, så kan jeg høre nogen fra lang afstand skrige. Og I ved den der hæse stemme, når vise mennesker skriger, de lyder som Batman. Du ved med det samme, det der, det er en fugletidsalkoholiker, det der. Jeg sværger. Så jeg hører den der stemme der, og jeg tænker bare, jackpot. Og I ved, når man er YouTuber, og man laver videoer, så prøver man altid på at finde noget content. Og når man hører noget mærkeligt, eller når man ser noget mærkeligt, det første man gør, det er, at man tager telefonen op. Så jeg tænker, jeg kan høre den der stemme, den kommer nærmere og nærmere. Og den bliver, hvad hedder det nu? Den bliver mere klar og klar. Og det jeg mener med klar, det er ikke, at hendes hæse stemme bliver klar. Det er bare, at lyden af hendes hæse stemme bliver klar. Så jeg tænker, okay, det her det er fandme dejligt, for der er to veje, man kan dreje ind på. Og som jeg hørte, så drejer hun ind på den vej, jeg er på. Så jeg tænker, det her det er dobbelt jackpot. Jeg tager stille og roligt min mobil op. Jeg låser den op. Og direkte, så går jeg ind på kameraet. Stemmen, den kommer bare nærmere og nærmere. Og jeg tænker bare, okay, det er nu eller aldrig. Jeg tager mobilen op, trykker optag, og så ser jeg hende komme. Og når hun var lidt langt væk, når jeg hørte hende for første gang, så skreg hun rigtig, rigtig meget. Men så når hun kom tæt på, så var det som om, at hun havde ondt i sin stemmebånd. Det var det, jeg troede. Men det var det ikke. Hun holdt bare en pause. For så når hun så kom lidt tættere på, så begyndte helvede. Hun skreg som en illegal galning. Og jeg vidste fandme ikke, hvad hun skreg på. Jeg svæver. Men bag ved hende, så kom der tre personer. Og jeg tror, det var to drenge og en pige. Og de så virkelig ikke til at have noget at gøre med hende, på grund af, de var ikke alkoholikere. De så ud som turister, hvis man skal sige det på den måde. Så hun blev ved og ved med at skrige på dem og sådan noget der. Og de reagerer slet ikke. Så resten af det, det kan I se nu. Tak for at I hørte med. Mit køj er alder, og jeg er så fucking ondt røget af mig, man. Det er ikke fordi, du står der. Nej. Jeg gider mig ikke mere. Du ved det. Jeg magter mig simpelthen ikke mere. Ja. Det er mit liv. Jeg er så ondt røget. Okay, vi tager den på vejen. Ja, jeg håber fandme, I kunne lide den video. Den var ikke den helt den langeste, ligesom min pik, men den fungerer stadigvæk, jeg sværger. Jeg tænker bare, hvad fanden havde ham der manden gjort? Altså seriøst, hvad fanden havde manden gjort den? Eller hvad fanden havde manden gjort hende? Helt ærligt, mand. Jeg tror, hans øl den var på den der skraldespand der. Så smider hun den bare væk. Psykisk syg. Sygt. Det er virkelig synd for ham. Jeg svæver. Og så efter hun har smidt hans øl ud, eller stået på den, så spørger hun ham, hvor meget koster den der? Eller hvad fanden hun nu sagde? Eller, nej, hun spurgte, hvad skal du have for den der? Som om du godt, at hun synes, det var synd for ham. Er du vimmer, mand?
sygt, mand. Altså, adrenalinkicken på den her... Det er ikke til at beskrive. Jeg har virkelig mange sten. Altså, jeg har brændt hele mit dæk. Altså, jeg tror virkelig, jeg er den vildeste til at køre på elløbehjul. Altså, jeg siger til jer, mand. Helt vildt. Altså, jeg siger til jer. Fik lige lidt fluespærm i munden. Jeg siger til jer. Den her, den er vildt stabil. Den er så stabil. Og der er så meget power i den. Jeg siger til jer. Jeg lægger linket i beskrivelsen, hvor I kan købe den. Jeg lægger en rabatkode. Og vil du være den værste i din by eller i Danmark, så køber du den her. Jeg siger til dig, du kommer ikke til at fortryde det. Du kommer virkelig ikke til at fortryde det. Så folkens, så tror jeg, vi lukker ud for i dag. Hvis du er ny på kanalen, så husk, subscribe, like den her video, og så ses vi i næste afsnit. Er du sindssygt, mand? Vi ses!